Altså, tjekket. Når natten falder og byen sover ind, står de klar, de er sammen for Kommer der nogle mennesker, som vi skal skyde, så der kan... Gærderne altid på vagt, beskytter os mod far med styrke og takt. Og det er bare så klar med pistolen, okay? Ja. De står og regn, de holder skarpt nat, selvom de mangler hænder. Jeg kan jo for helvede ikke se, hvor jeg ligger. Ah, det går nok. Du har øvet dig. Åh ja, Øvelse gør mester. lige præcis. Stol på dig selv. Ikke noget. De lyser op i mørket med blinkende blå, står stærkt mod uretfærdighedens bro. En kæmpe opgave, men de tager den på. Trods udfordringer, vi får det til at gå. Politi holder byen sikker dag og nat. Vi står og regn, de holder skarpt nat. Selvom de mangler hænder, står de fast. For retfærdighed og ro en evig last. De uniformen er mennesker som os, med håb og frygt, en vilje så trods. De løser hver sag, de tager hvert kald, og står der altid, når vi har det knald. Politi holder byen sikker dag og nat. De står og regn, de holder skarpt nat. Selvom de mangler hænder, står de fast. For retfærdighed og ro, en evig last. Så tak til politiet for alt de gør. Vi passer på byen fra dør til dør. Hvis du bare tager, så holder jeg vagt. Vores helte i mørket på jeres kons. Bag uniformen endelig tager den på. Trods udfordringer, de får det til at gå. Bare bliv ved. Gå ind og tag igen. Gå ind og tag igen. Kom nu, vi skal væk. Løb! Kom nu. Jeg kan finde min pistol. Det er lige meget, kom nu bare. Jeg kommer til at smide den. Jeg har taget bælte på, bare roligt. Yes. Der har jeg næsten 1000 med. Det er lige meget. Det taler vi ikke om, eller hvad? Nej. Jeg tror, hvis de ser os, Okay, buddy. så er lidt dårligt til det her spil.
spille det her med min bil, men det er real life. Det er ikke som i de gamle dage. Ej, jeg har godt nok været en dårlig bil ved det her. Fuck. Shit, bro, jeg har ikke engang nogen... Det går nok. Fuck. Ej, bro. Undvide. Bro, gotta run. Jeg tænker bare, vi tager den ud på sådan en motorvej. Ej, de er sgu hurtigere. Nej. Den her er langsom. Jeg har biler, der er hurtigere og stadig Vi tabt. skifter bare bil. Ja, okay, kom. Men for helvede. Jamen, den kører jo lort på det der. Vil du rulle i en bold, som de andre kunne drømme? Hos Bennys får din bil, det vildeste tema. Vi spænder hjul, du ser lakken skinne. Fra lowrider til racer, vi kan få det til at swinge. Bennys original motorworks, det er sted. For din bil, vi gør den klar til at møde. Alle blikke på Du skal ikke have en bøde. kom til Bennys, din bil bliver en stjerne. Jo, hos Bennys, vi skruer og finjusterer hver Det skal jeg ikke. bil til en stjerne, som får hele Jeg byen kan lige til så at stille forbi kameraerne. skifter fælge, sætter neon og smider hydraulik. Din rede bliver ikonisk, det er vores teknik. Fra motoren til kabinen, vi gifter alt om. Ej, den fik mig stadig. Især vi mestrene, vi når helt til top. Du vil cruise, du vil flexe, du vil køre med stil. Kom til Bennys, din bil bliver en stjerne. Bennys original Kamera. motorworks, det er sted. Ja. For din bil, vi gør den klar til at møde. Alle blikke på gaden, de stiger. Kom til Bennys, din bil bliver en stjerne. Kom og glitter, Altså, vi shaker din stil. Er det overhovedet op for dem, at de må blive væk derfra? Jeg ved ikke. Det er jo bare politi, så... Ja. Man skal også helt skuffen. Jeg lige prøve at se. Ja, der går det sgu. Nej. Det er kan de ikke bedre. Nej, men ikke nogen lige nu. Se, nu kører den her vej op, fordi hvad er de fleste folk, de kan nå ud i byen? Ja, det er smart. Kan vi gemme os heroppe? Vi løfter din drøm, gør din bil til en legende. Du bliver berømt, og vi maler den rød, maler den blå. Hos Bennys gør vi det stort, vi er byens bedste. Fra gaden til banen, vi tuner din bil. Bennys original motorworks, det er vores stil. Jo, Bennys original, vi går ikke ned. Vi pumper din ride op, din bil bliver fed. Fra lav til høj, vi justerer hver led. Bennys er kongerne, vi er altid fokuseret. Vi giver dig følge, vi smider krudt på kanten. Hos os får din bil altid førstepladsen. Med hydraulik i sæd, du kører smooth. Når du cruiser gennem byen, ser alle dit move. Bennys original motorworks, det er sted. Det kommer jeg ikke igennem. Gør den klar til at møde. Nej, det er godt set. Alle blikke på gaden, de stiger. Kom til Bennys, din bil bliver en stjerne. Så kom til Bennys. Det kommer jeg heller ikke igennem. Vi får din bil til at shine. Vi stopper aldrig op. Jeg skulle aldrig kørt heroppe før. Til fælge. Vi gør det perfekt. Bennys og ned. Vi gør det altid korrekt. Vi kunne køre igennem lige der. Ja. Yeah. Så nu ødelægger vi bare bilen, altså.